De svage kaldes for de små, de stærke de er ovenpå, og der er faktisk ingen grænser for, hvad den slags de kan nå. Men at vi to er svage, må de endelig ikke tro. Nej, vi er et par store idioter begge to. Jeg synes, det er helt skægt at se det hele hernede fra, der. Der synes jeg også, at Overby, han har været mægtig smart her. Når revyen er færdig, og folk skal op og danse, så har han engageret et par dværge som tjenere. Dværge som tjenere? Ja. Hvorfor det? De skal servere for dem, der går under bordet. Preben Kås har ham til fors med bare piger, og det forstås. Men se hans egen kones bare, det er noget, man ikke mås. Tænk, vi tror, der må være noget forkert ved hendes popo. For vi er et par store idioter begge to. Nej. Ja. Jeg er sur. Er du sur? Ja. Hvorfor det? Ved du hvad, der er lukket en madpakke op i dag? Og 8 stykker med ost. 8 stykker med ost? Gud, hvorfor beder du ikke din kone om at smøre lidt forskelligt? Fjols, jeg smører jo selv. Herr Lemborn tog en anden viv. En skønt, han er konservativ. Og det er da helt i orden, han vil til at dyrke vinterliv. Men vi tror ikke på, hans hjørn bliver god som Figaro. Figaro, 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 Figaro. Figaro, Figaro. For vi er et par store idioter begge to. La-da-da-da-dej. La-da-da-dej. Til gengæld tror jeg nok, at min kone hun er ved at blive tosset. Hun tror, hun er en høne. Så må du da se at få en mentol undersøgt. Nej, er du gal, mand. Sæt, hun bliver helbredt. Vi kan jo ikke undvære æg. Fritutsika kan godt lide piger. Det giver en masse presselier. Men det er vist også nok den eneste slags lier, det virkelig giver. Vi tror ikke, at han kan gøre en pige glad og fro. For vi er et par store idioter begge to. Ved du hvad, jeg synes er trist? Nej. Jeg synes, det er trist, at vores statsminister, Danmarks statsminister, er et som Alfons. Alfons? Ja. Hvad mener du med det? Ja, lad sgu da sin kone trække ud i cirkusrevyen. Statens overskud blev væk, så sagde herr minister Hæk. Nej, undskyld, Hækkerup, at den slags ikke rørte ham et kvæk. Tænk, vi tror virkelig på, at vores regering, den er god. For vi er et par store idioter.